Gå ind på ereolen.dk på din computer. På forsiden er der tre muligheder for at finde en bog. Du kan gå til søgefeltet. Du kan finde en bog i karusellen, hvor du bladrer med pilene. Eller du kan gå til voksen, børn og unge og faglitteratur og finde bøger inden for forskellige emner. Vi går til søgefeltet og finder den bog, vi vil låne ved at skrive titlen. Her er bogen. Klik på titlen for at få mere information om den. Du kan vælge at klikke på prøv for at læse et udsnit af bogen og vurdere, om den er noget for dig. Vi klikker på lån. Indtast dit CPR-nummer eller lånerkortnummer. Og den PIN-kode, som du bruger, når du låner på biblioteket. Vælg Gladsaxe. Bekræft, at du vil låne bogen. Klik for at læse nu. Du bladrer i bogen ved at klikke på piletasterne. I toppen af skærmen er der fire ikoner. På stjernen kan du tilføje og fjerne bogmærker. Hvis du vil markere noget vigtigt, kan du sætte et bogmærke. På bloggen kan du se en oversigt over de bogmærker, du har lavet. Punktopstillingen viser bogens indholdsfortegnelse. På tandhjulene kan du indstille skriftstørrelse, lysstyrke og dag- og nattilstand. Når du ikke vil læse mere, trykker du på luk fane i toppen af skærmen. Husk at lukke e-reolen ned. Når du vil læse videre i bogen, logger du ind på e-reolen igen. Under mine lån finder du de bøger, du har lånt. Klik på læs. Bogen vil åbne på den side, du er kommet til. Rigtig god fornøjelse med i regionen.